De higer og søger i gamle bøger, i oplugte høje med spejdende øje, på sværd og skjolde, i muldne volde, på runestene, blandt smuldnede bene. Oldtids bedrifter, anede trylle, men i mulden de sig hylde de gamle skrifter. Blikket stirrer, sig tanken forvirrer, i tåge de famle. I gamle, gamle, hensvundne dage, da det strålte i Norden, da himlen var på jorden, givet glimt tilbage. Skyen suser, natten bruser, gravhøjen sukker, rosen sig lukker. De sig møde, de forklarede høje, kampfarvede røde, med stjerneglans i øje. I, som raver i blinde, skal finde et ældgammelt minde, der skal komme og svinde. Dets gyldne sider skal præget bære af de ældste tider. Af det kan I lære, med andagtsfuld ære i vor gave belønne. Det skønneste skønne, en nød skal helligdommen finde. Så synge de og svinde, lufttonerne dø. Rymfakse den sorte puster dukker, og i havet sig begraver. Morgenens porte dælling oplukker, og skinfakse traver i strålende lue på himlens bue. Og fuglene synge, dugperler bade, blomster blade,